and maybe the... Now, stick it in there. Stick it where it's supposed to be. Do it. No. Do it! No. Do it or I can't! I will cut you to shreds! Yes, there you go! Welcome to Denmark, land of fairy tales, hygge, and home to some of the happiest people in the world. We will do our utmost today to change all of that. Publikum er klar til et par timers dødsspændende underholdning. Klar er der en undersøgelse, ja. Siden det stod klart, at Danmark ville komme i finale, har folk virkelig været op på den priserne. Så ja, det bliver en gyser, at danskerne er godt bakket op i dag. Jeg vil ikke at sætte så mange plads siden 92. Ja, der vil ikke være mange mennesker på gaderne. Folk er virkelig trukket af hus. Men Niels, selv en kamp, hvordan tror du den forløber? Ja, jeg tror, den bliver voldsom. Jeg frygter noget brutalitet, og jeg frygter meget. Nu kommer du ikke alt for sent og henter mig væk. Der er meget, der skal gøres. Nej. Jeg er på drenge skal også om i morgen. I følger vi kampen i radioen eller hvad? Nej. Jeg må hellere koncentrere mig om det sidste, hvad der selv skal ske. Jeg lukker mig ind i baglokalet. Så må hende Belinda styre butikken selv. Hold da op. Ja. Jamen, den kører efterhånden også på sidste vers. Kampvognen her. Ved du hvad, så snart jeg får stilling i Hamburg, så kører vi sgu en ny bil. Ja, hvis du får stilling, skat. Så du ikke kan få den, eller hvad? Jo, selvfølgelig gør jeg da det. Du er efterhånden blevet rigtig god til tysk. Ja, rolig nu, dertil. Du laver bare sjov, skat. Ja. Nå, husk at ringe til maileren og få den aftale på plads. Ja, nå, så er jeg smutter. Hej. Hej. God vagt. Hej så længe. God kamp. Hils de andre. Hvad med pumpen? Ja, det klarer du lige, ikke? Ja, dann holen wir die Schlüssel am Mittwoch. Hi, Agnes. Ja, genau, um 15 Uhr, das habe ich notiert. Okay, danke. Ja, tschüss. Hej, Belinda. Nå, jeg troede ikke, vi havde lavet vagter sammen. Nej, det troede jeg egentlig heller ikke. Men jeg lovede min far lige at tage den sidste vagt. Ja, det skal nok blive hyggeligt. Ja. Husk lige at folde kasserne sammen og putte dem i den rigtige container. Ja. Forresten, vaskehalvdøren ude, den driller som sædvanligt. Okay, jamen jeg skal nok kigge på det med det samme.
kunne lige så godt have lukket. Der kommer ikke et øje, så længe finalen er i gang. Det er da også helt vildt, at Danmark er i finalen. Var din kæreste sat dig før ham i den gule bil? Ja, det er Benjamin. Han er lige blevet færdig som læge. Hvorfor? Bliver du aldrig nogensinde sådan pisse træt af ham? Har du problemer med din kæreste? Ikke andet end en nar indimellem, men det er nok bare mig. Fuck, det bliver en for vildt kedelig aften, det her. Hvis vi får 3 kunder, så giver jeg sgu en kung fu is. Hvis vi får mindre, så giver du, okay? Okay. Aftale. Hvad er det nu, du studerer? Jeg læser psykologi. Det lyder som om, der virkelig bliver brug for dig en dag, hva'? Det vrimler med tosser her. Kenny, han kunne sgu godt til at svare. Synes du ikke det? Hvad vil psykologen sige, hvis kæresten ikke svarede på dine sms'er? Jamen, ikke han svar. Utroligt, folk ikke rydder op efter sig selv. Linda, hvad sker der? Hvad er der sket? Der har sket rigtig meget her på det sidste. Ja. Pis, mand. Jeg synes bare lige, at jeg hørte dig grine. Hvad skete der? Det var min mor. Nu har jeg bedt mig om at pakke mine ting og flytte igen. Altså nu? Lige nu? Så du bor hos din mor? Ja. Her i vinter, så bliver jeg nødt til at flytte hjem. Men nu vil hun have, at jeg skal gå fra Kenny, og så siger hun, at det enten er Kenny, eller så skal jeg flytte ud. Jeg har sagt min lejlighed op. Ja, så lige en toppen. Jeg tror, hun er pisse træt af, at jeg har en kæreste. Og hun ikke har, og hun ligner en fucking død fisk, altså. Og jeg... Er du ikke også lidt for gammel til at bo hjemme hos din mor? Jo, men altså... Det var bare efter alt det med Patrick, så havde jeg ligesom ikke rigtig noget andet sted at bo. Så blev jeg nødt til at flytte hjem til. Hvad er der egentlig med din mor og Kenny? Hvorfor kan hun ikke lide ham? Jamen, det er så åndssvagt. Hun,
Jeg skal nok tage den. Agnes Berger? Entschuldigung, kennen Sie mich? Sind Sie Deutsch? Nein. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Deine Namensschild. Ach so, Entschuldigung. Ja, dann wird es 355 dänische Kronen. Ach, auch eine Gasflasche, danke. Ja, kein Problem. Dann wird das 1159 dänische Kronen oder 156 Euro. Sehr teuer. Mein Gott. Ich zahle mit Karte. Ich glaube, Sie haben den verkehrten PIN eingegeben. Na, ich zahle mit Cash. Ach ja, Sie bekommen dänische Kronen zurück. Ist das in Ordnung? Okay. Bitte schön. Danke, Agnes Berger. Bitte. Oh, weißt du, was das Finale steht? Nein, weiß ich nicht. Sehen wir das nicht im Hinterraum? Nein. Okay. Danke, Agnes Berger. Bitte schön. Ach ja, vergessen Sie nicht Ihre Gasflasche. Hey, Agnes! Gæt, hvem der lige har sms'et og sagt, at han kommer om lidt. Jeg gætter på Kenny. Bingo. Kan jeg lige låne nøglerne, og skal lige have vasket det her tudefjæs af? Tak.
Det er kun mig, der filmer dig, vel? Du bliver filmet hele tiden. Weekend, for dig og for mig og for dig. Ja, han fortsat god aften. Så du kvinden? Hvilken kvinde? Der sad en kvinde på bagsædet af bilen. Hun havde sådan noget gaffertape på munden. Gaffertape? Altså mener du de 2 fyre, der lige har kørt? Ja, dem der lige har kørt. Der sad en kvinde på bagsædet af deres bil med gaffertape på munden. Nej, det tror jeg altid ikke. Ja, det var godt nok ikke særlig charmerende, men det ville jeg have set. Jeg siger til dig, der sad en kvinde på bagsædet af bilen med gaffertape på munden. Og hvordan kunne du have set det? Altså toiletvinduet, det vender den anden vej. Jeg så det, da jeg kom ud fra toilettet. Fucking psychos, mand. Er du klar over, sådan nogen de kan finde på? Ej, men jeg er helt sikker på, at jeg ville have set hende. Så fordi du ikke så hende, så var hun der ikke? Ja. Jeg så hende! Så de havde dopet hende eller et eller andet. Jeg så engang sådan en film, hvor der var sådan en psycho, der holdt kvinder fanget nede i hans kælder. Han torturerede dem på den sygeste måde. Belinda, du burde ikke se de der film. Frygt forvrænger virkeligheden. Okay, skal vi ringe til politiet? Vi skal jo ikke have politiet rendende her, vel? Så Kenny, han kommer også om lidt. Hvad er det med Kenny og politiet? Hvad er der? Luftpumpen. Hvad er der med luftpumpen? Står midt ude i det hele. Og hvad så? Altså, det er da sikkert bare nogle kunder, der har glemt at sætte den på plads. Og hvad er det lige for nogle kunder, du snakker om? Altså, er det manden med gasflasken, eller er det de 2 mænd med kvinden på bagsædet, eller... Ja, hvad ved jeg, men den er nok ikke selv vandret derhen. Helt ærligt. Jeg har allerede sagt, at der på plads. Stod samme sted for en time siden, Agnes. Det er sgu da underligt, hvad? Der er et eller andet fuldstændig underligt. Der er bare en eller anden, der har glemt at sætte den på plads.
Hvem skulle det være? Hvad så? Hvorfor har du ikke styrthjelm på? Plejer jeg det? Er du sur, eller hvad? Nej, det er bare min mor. Fuck hende. Men hun har smidt mig ud. Hvorfor? Dig. På grund af mig? Ja. Fuck, hvor nederen. Det er Agnes. Ja, Agnes. Kenny. Hvor meget fræk. Har du røget, eller hvad? Hallo, har du røget fed? Nej, jeg har. Jeg er helt flad. Hvem skal så betale for den cola, du står og drikker? Det ved jeg ikke. Er det ikke altid lidt sving i sådan en butik? Skat, du står lige under overvågningskameraerne, så du er bustet. Ej, nu skal jeg op. Så må jeg låne dig jo. Jeg står lige og godt kunne bruge en tusse. Tager du pis på mig, eller hvad? Nej, jeg tager ikke pis på dig. Jeg kan bare godt bruge en tusse, og så... Du kender mig. Du ved, du får dem. Bum. Har sgu da ikke 1000 kroner, du kan låne, skat. Hvad med dankortet? Kan du gæve kassen? Nej, jeg kan ikke undvære 1000 kroner. For helvede, mand. Hvorfor skal du være så pisse egoistisk? Jeg vil ikke bede om hjælp, hvis jeg ikke har brug for hjælp, vel? Giv mig nu de penge. Skulle du ikke se finalen? Fuck finalen. Jeg har andre ting at tænke på, ikke? Hvem skal have de penge? Hvad skal du bruge dem til? Det er en, der skal have sine penge. Hvem? En, der flytter fra byen, der godt kan lide at få sine penge. Jeg har 200 kroner. 200? Det er fedt. Så mangler jeg bare 800. Jeg har ikke andet. Hvorfor kan du ikke hæve i kassen? Jeg skal ikke hæve i kassen. Kan du ikke skaffe nogle penge? Nej, det kan jeg ikke. Fint. Fint. Det er fint. Bitch. Hvad sagde du, skat? Jeg sagde, vi ses, skat. Er du okay? Ja. Måske jeg bare ikke lige gider at snakke om det, altså. Alle kan jo have en dårlig dag. Ja, jeg er i baglokalet. Hvad så, skat? Er der noget galt, siden du ringer? Jeg kom op til pludselig, at jeg savner dig. Nå, det må du sgu leve lidt med nu. Ej, dommeren har lige stoppet kampen. Nå, hvorfor det? Jamen, du tror, det er løgn, Chassis. Der gik ikke med få minutter før, der var 6 mennesker, der løb ind på banen. Split, der ravnede nøje. For ikke gøre os hvad som helst for at komme på tv. Ja, vi får noget for penge. Men regn med, at jeg nok først sender dig noget senere. Jamen ikke så sent, skat. Altså, den her vagt er ved at blive noget af en prøvelse. Nå, er det hende med Linda, du hensyder til? Ja, blandt andet. Ja. Så kan du da trøste dig med det i din sidste vagt. Nå, men bliver Belinda også hentet ved lukketid? Det kan jeg ikke forestille mig. Så spørg hende, om hun vil vente sammen med dig til jeg kommer. Altså, så skal vi jo køre hjem. Mener du det? Ja. Altså, du skal jo heller ikke være der alene. Nej. Men jeg skal nok tjekke det med hende. Ja, gør det. Nå, nu tror jeg også, kampen går i gang igen. Vi ses! Ja, vi ses senere. Hej hej. Belinda? Hvad er der? De er kommet tilbage.
De 2 fyre. Dem der filmede dig. Hvor? De holder lige deroppe. Hvad fanden gør vi, Agnes? Og nu tager vi det helt roligt. Altså, nu er der heller ikke noget at piske en stemning op. Prøv lige at høre her, jeg var engang ude for et røveri. En gang jeg arbejdede nede på den store tank, nede ved motorvejen dernede. Det var 2 junkier, mand. De holdt fuldstændig på samme måde som dem der. Helt vildt længe, inden de kom ind og truede os med nogle knive. Hvad gjorde I så? Så gav dem pengene. Ringede efter politiet. Fucking lyst til at knalde dem ned, det kan jeg eddermame godt sige dig, men det gjorde jeg ikke, altså. De har samme regler som her. Giv dem pengene, luk tanken, ring efter politiet. Hvordan havde du det bagefter? Ja, okay. Der skete jo ikke noget. Altså, kom der sådan en psykologfjols rendende, men det magtede jeg fandme ikke. No offense. Du skulle ikke undervurdere psykologhjælp. Fuck. Nu kommer de. Er det ikke en underlig opførsel, hvis man vil røve en tank? Agnes, de er ikke ude efter at røve tanken. Hvad er det så? Det er også de er ude efter, Agnes. Du ville virkelig have haft gavn af noget psykologhjælp. Agnes, han er nede i hånden. Hvem er du? Hallo? Min far er her. Han har penge. Han har penge.
Er der noget galt? Hvad kan vi hjælpe dig med? Vi var herinde tidligere og købte nogle cola og noget benzin. Ja, det kan jeg godt huske. Det er ikke sådan, at det fremler med kunder her til aften. Nej, det gør det vel ikke. Hvad ved du? Jeg har mistet mit visakort, og jeg havde håbet på, at I måske havde fundet det. Nej. Betalte I ikke kontant? Jo, det gjorde vi vist egentlig også. Jamen, så må jeg jo ellers se at få det spærret. Kan jeg en god aften? Prøv lige at vente her. Ja? Hvad var det for en dame, der sad på bagsædet af din bil? En dame? Der sad en dame på bagsædet af din bil, da du var her tidligere. Der er sådan noget gaffatape for munden. Det var ikke en dame. Ja, hvad var det så? Det var en Lolita-dukke. Ja, det var ikke mit forslag, det var med kameraet. En af hans venner fylder 30 da. Han synes, det kunne være rigtig sjovt at få ham en Lolita-dukke. Og så kom vi op til vennens hus, og så er manden selvfølgelig ikke hjemme, så vi ligget fræset rundt med den hele aften. Men jeg tror bare, jeg smutter igen. Kan jeg en god aften? Nu står den her igen. Den stod ikke der, da bilen kørte. Jeg skal nok sætte den på plads. Du kan altså kæmpe chok, Agnes. Der var nogen ude i vaskehallen. Hvad mener du, der var nogen ved vaskehallen? Vi så nogen. Er det røg? Brænder det? Ladies and gentlemen, we start tonight's experience with some pre-show pressure. Our session begins with a little hands-on exercise. We've warmed up our main specimen and put some of her senses in the dark. But let's be silent and leave the rest to body language.
Bess. I promise not to kill you. And neither will anyone else. Unless you ask me to. Or beg. Who are you? Weißt du, was das Finale steht? Jeg kan ikke lide det her, Agnes. Rolig nu. Det er nok bare en kortslutning. Dem, der har skrevet det her. Men man må jo kunne se på optagelserne, hvem det er, der har skrevet det. Nå nej, scheisse. Vi har jo ikke adgang til det. Hvad snakker du om? Overvågningsoptagelserne, det bliver låst ind i en boks, du ved, den der boks, der er ude i baglokalet. Det er en del af systemet. Det er for, at kriminelle ikke kan få adgang. Det er procedurer. Hvad har du tænkt, at vi skal gøre ved det? Jeg bliver nødt til at ringe efter politiet, og så bliver jeg nødt til at ringe til min far, fordi han er den eneste, der har nøglen til boksen. Kraftedeme løgn. Hvad er der? Der står en mand der. Han har et eller andet i hånden. Han står og filmer os. Agnes, han står og filmer os. Kenny? Hvad? Det er kraftedeme Kenny. Kenny! Hvad så, I to? Hold kæft. Er du blevet fuldstændig sindssyg? Hvad? Hvad sker der? Nej. Prøv, troede I, det var virkelig, eller hvad? Hold nu kæft, hvor sjovt. Nej, ved du hvad? Det var faktisk ikke sjovt. Og nu ringer jeg til politiet. Slap nu af, man kan ikke tage en joke. Du skal ikke ringe efter politiet, Kenny. Hvad fuck er det? Lad nu være med at ringe til panserne. Lad være med at ringe. Hvad fuck har du gang i? Altså, lad nu være med det der. Ja, jeg skal lige sende den her. Nej. Lad være. Så? Altså, helt ærligt, Kenny, jeg blev fucking bange. Jeg troede, I tænkte, det ville være god lige at... Ikke også? Det var lidt sjovt med jer. Det er jo ikke sjovt, det her, Kenny. Det er på ingen måde sjovt. Ja, og hvem skal fjerne mailing, hva'? Det er jo herværk. Det er ikke herværk. Altså, slap nu lidt af. Jeg har sagt undskyld jo, ikke også? Og prøv at det var ikke min idé. Jeg gider ikke at høre på dine undskyldninger. Jeg synes simpelthen ikke, du kan være det bekendt. Så jeg bliver skide bange, Kenny. Ikke? Det er ikke i orden. Og det, du har skrevet derinde, det er fucked up, altså. Ved du hvad, Belinda? Altså, jeg kom til dig, ikke også? Jeg kom til dig, fordi jeg var fuldstændig flad, ikke? Jeg havde brug for 1000 kroner, men du vil ikke hjælpe. Du gad ikke at hjælpe. Og så kæft, når jeg snakker. Så er der en fyr, der vil give mig 1000 kroner for at lave en video. Så laver jeg en video, og så sender jeg videoen til ham, ikke? Nu skylder jeg ikke en tusse. Nu er alt godt. Ved I hvad? Nu er jeg stået af. Jeg går ind for. Prøv at se, nu hun sur. Jeg er så træt af dine historier, Kenny. Kan du ikke bare skrive? Skriv. Nu eller hvad?
Ja, nu. Skriv. Vi ses senere, ikke? Det magter jeg overhovedet ikke at svare på. Det gider jeg. Ses vi ikke senere? Jeg ved ikke med dig, men jeg skal hjem nu. Så jeg skriver en besked til min far og forklarer, hvad der er sket. Og så lukker vi tanken. Okay. Hvad er det, du vil sige? Vi har fyreaften om mindre end 2 timer. Ikke? Og jeg skal have vasket det der maling af væggen. Hvis din far han ser, at det var Kenny, der gjorde det, så bliver jeg fyret på stedet. Okay. Måske overreagerede jeg. Men det, som Kenny sagde det der med, at han fik 1000 kroner for at skrive os, jeg kan ikke lide det. Nej, men Agnes, han er fuld af lort. Du skal ikke tage dig af det. Du bliver ved med at undskylde ham. Jeg var faktisk pisset bange. Det ved jeg godt. Godt så. Skal vi se at få melding af væggen? Så skal vi skynde os, for det er ved at blive tørt. Så er der kunder i butikken. Hvem skal have en konkuris? Der er jo ikke nogen. Der er heller ikke nogen bil. Måske er den kørt om bagved. Hvad skulle den der? Before we fully start to unfold our tantalizing main performance, we need to close in on our divine diva. Our ringmaster is a determined conversationalist, dying to dive deeper into dialogue with our starlet. He masters the art of oral examination. Let's let our lion roar, shall we? It's time for more pre-show pressure as we break bread and meet the meat. Please state your name. Please, Agnes, let your audience get to know you a little bit. What is your name? Agnes Berger. Agnes Berger. How old are you? $29. 29? 29! Your audience would like to know more about you, Agnes. Apart from working in a gas station, what is it that you really wanted to do?
Hvorfor skulle de køre om bagved? Du har ringet til Benjamin. Telefon så. Jeg har nok glemt min mobil ind i en patient, så læg en besked. Og jeg finder hans skalpen. Hej Benjamin, det er mig. Jeg tænkte på, om du ikke kunne komme og hente mig allerede nu. Der sker altså nogle mærkelige ting her på tangen, og... Skynd dig. Hej. Det minder lidt om de der pranks på YouTube. Ej, det er alt for creepy det her, altså. Igen er din kæreste. The time has finally come to pull out the spotlight and burn a hole into the darkness. Our evening's 3-act performance is ready to begin. Let's set the proper atmosphere. Wonderful. Sit back or lean forward, friends, because it's time to spin the wheel of misfortune. Things are heating up, ladies and gentlemen. Oh, blue. Red was hot. Blue must be cold. Yes, maybe something to drink. Let's get your engine running. Well, ladies and gentlemen, that's been fun, don't you think? Fired, got a refreshing drink, but sadly, I'm afraid,
It's time to end Act 1. As we expose new levels of dark human texture, let the soothing audio sugarcoat your experience. I do appreciate the effort you brought to the ring. But timing is everything. We can't leave the audience hanging. We need closure. I think you're ready for takeoff, my friend. Well, ladies and gentlemen, that about wraps it up for Act 1. Shall we end the scene with a little bit of in-flight entertainment? Linda? Ja? Har du din mobil på dig? Tag den frem. Jeg skal ringe til dig. Ring til politiet. Du har ringet til Sønderjyllands politi uden for bemandingstid. Venligst. Så kan I godt pakke sammen. Jeg svinger ind på tanken om 10 sekunder. Kæmpe fejl, og det er så brandærgerligt, fordi han har jo stået i en god kamp undervejs. Det er det, han
Hvad sker der? Det kan I. Han ligger på gulvet, han er blevet stukket ned, og der er blod over det hele. Ligger han derinde? Ja. Okay, men så... Nej, du skal ikke gå derinde. Jeg bliver nødt til at gå Nej, ind. du skal ikke. Du siger, der ligger en mand derinde, så går det 2 sekunder, jeg er tilbage lige om lidt. Så må du lige blive stående her. Nu går vi lige ind og ser til ham. Fantastisk oplevelse i sådan en nedtur for danskerne, men jeg synes også, at spille... Hvad er der sket? Jeg tror, han er ved at dø. Hej, Belinda. Belinda, jeg hedder Benjamin, og jeg er læge, så jeg kigger lige på ham et øjeblik. Okay, så skal vi have stoppet den her blødning. Belinda, kan du lige stikke mig de køkkenruller der? Det er så fint. Det er så fint. Så giver du bare mig noget af det her. Sådan. Fand en mobil. Har du en mobil på dig, Belinda? Har du en mobil? Det er vigtigt at få fat i en mobiltelefon nu, så jeg kan ringe efter en ambulance, okay? Belinda? Hallo? Min mobil ligger ude bagved. Den er ude bagved. Kan du ikke forstå det? De har stadigvæk. Agnes? Og jeg ved det, fordi jeg så dem. Agnes, er du okay? Jeg så dem, dengang de kom ind, og jeg vidste bare, hvordan de var. Nej, nu kommer de! De kommer. Jeg glemte at låse bagdøren. Okay, vi skal have låst de der dør. Belinda, du går ud og låser de 2 fordøre der. Og Agnes, jeg kan ikke lige gå frem lige nu. Kan du ikke sidde og gå ud i baglokalet, og så låser du døren derude og finder mobiltelefonen, Belindas mobiltelefon. Og så ringer vi efter en ambulance, okay? Agnes, nu. Det er så godt, Kenny. Du bliver bare her. Du bliver bare her. Okay, døren er lukket nu. Benjamin? Belinda? Benjamin? Alarmcentralen. Det er Agnes Berger. Jeg står lige på tanken og helt knip. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig ind. We hope you have enjoyed the first act, a riveting experience which calls for a short, necessary intermission before we proceed with Act 2. We encourage you to stretch your legs before we carry on with the show. I believe you two ladies know each other. Agnes. Han slår Benjamin ihjel. Han slår Nej. Han slår Det er manden fra ham, der købte gasflasken på tanken tidligere. Han filmer os. Der er kamera alle vegne.
Det er et eller andet sygt show. Det er fucking snof, Agnes. Jeg tror, der er publikum derinde. Det er der. Du bliver nødt til at binde mig op. Du må få mig af den her stol. Hvad hvis de kan høre os, Agnes, eller se os, eller et eller andet? Vi er alene nu. Kamerne, de zoomer ikke ind og ud lige nu. Før, der zoomede det ind og ud, og... Men nu er det pause. Jeg tror, vi har lidt tid. Du må binde mig op nu. Okay. Okay, jeg prøver. Kom nu, Belinda. Skynd dig. The intermission is coming to a close. We are ready to commence with Act 2, where we get the chance to witness our two maidens respond to the requests of our audience. Let's not wait around anymore. This is the killer confrontation. I think I'm ready to start Act 2. Agnes Berger, why aren't you tied up anymore? Did your co-star untie you? Down! Well, if you're not going to answer, I guess we can play along. You remember how good your boyfriend looked with this? I'm sure you look very pretty too. Maybe there's even some of his saliva left on it. Good girl. Fantastic. Now look up. There you are. Very pretty. Now don't lose your light. And you, my girl, I think you've earned yourself a prize. Belinda, I am going to need your undivided attention and participation. Do you understand? Yes? Good. Now, do you remember this from the gas station? Yes? Buckle up and feel for the camera. I understand it stings a bit, but I'm afraid we've run out of anesthetics. Get her. Quick. Let's start tonight's requests, shall we? What would our front row audience like to see? Let your imaginations run wild. So, our front row audience would like to see some relationship bonding. Let's see how we can make this escalate, shall we? Do you remember this from the gas station? You used it to cut open boxes. Yes. The more you say no to me, the deeper I will cut you with it. Do you understand? Good. Very good. Now, you know how to use a stapler, don't you? Take it. There you are.
about we stick it in her arm? Shall we do that? Maybe she needs one on her. The right one. Go on, then. Go on. Do it! That's a good spot. Nail that in there. Do it! Yes! Now how about the face? Let's see the nose. Do the nose. Do it! Do it! Put it in there! There you go. Wonderful. And maybe the neck. What do you think? Shall we do the neck? Let's do the neck. Do the neck. Go on. Do it! No, stop! Wait! I have a marvelous idea. Ooh, this is so good. There it is. The most important thing in showbiz is getting your name in the spotlight. Now, let's see if we can make a lasting impression on our audience. Yes, Patrick, maybe we'll let them see this better. Now, stick it in there. Stick it where it's supposed to be. Do it. Yes. No. Do it! Do it or I can't! I will cut you to shreds! Yes, there you go! How dare you interrupt my show!
yet. They're trapped in the West Wing. We'll get them in a minute. Indeed. Despite the unexpected ending, the show has been a success. The front row audience is satisfied. But you need to finalize the girls and get the Ringmaster Caravan ready for explosion. Yes, we understand. Jeg tager stuerne, du tager garagen. Weekend for dig og for mig og for dig. Hør nu her, skat. Finalen er forbi. Der er ikke mere at kæmpe for. Belinda, hvor er det varmt? Min skulder. Shh. Kan du stå? Du er havbåden. Du kan godt. Land i busken. Jeg kommer lige efter dig. Der er ikke noget. Jeg kan ikke mere. Jo, selvfølgelig kan du da det. Kom nu, Belinda. Jeg fryser. Marlene. Jeg venter her. Nej, jeg er lige her. Nu sætter jeg dig ind i vognen her. Og så får jeg gang i den der bil. Og så kører vi væk herfra. Så skal jeg jo have den der kun fuld is, ikke? Godt.
seeing you again at the next performance. Preparations have already begun. Don't forget to download artifacts from this evening's performance. Agnes, kom herned. Du skal løbe. Du skal løbe rigtig stærkt. Og hent hjælp. Jeg kommer tilbage. Det lover jeg. Det ved jeg. Hvor du går hente den anden? Puls ist kräftig, gut tastbar. Ja, ganz ruhig. Wir werden jetzt helfen.